Okay, det er... Okay, jeg prøver bare at starte på Priest. Okay, jeg kan ikke... Ligner Priest her. Kommer Der er her. vel 4 her. Det bliver Shibu. Nice stop. Stoppede den. Fuld Cloner 4. Mage, Cloner Mage. Fuld 4 kær. Nej, Bare, han ja, hvis skal... det er nok fedt. Prøver. Okay, jeg er nødt til lige at kite lidt her. Okay, jeg restad for her. Oh fuck. Han 4 ward under. Nice, hvis du kan overleve. Okay, Her kommer en nyt pet her. Okay, jeg trinker dig her. okay. Alt sheep. Jeg piercer dig. Okay. Nice, second pet dead. Second pet dead, ja. Han lokkede mig. Priest han kan 4 mig her om 5 sekunder. Ja, jeg sidder bare på mage lidt her. Godt, han er allerede klar. Han er improved. Han har ikke pain suppression. Healer dig. Jeg sidder bare på magen. Jeg 4 ham bare her. Ja. Han spillede ikke med pain suppression. Han havde en punkt 4. Nej, han spillede Shadow Silence. Han silencede min clone på et tidspunkt. Mm. Men de overlappede, fordi han silencede mig, og magen trykkede blok alligevel. Mm. Very cool. 2.2. 2.2. Easy. Det er sgu decent nok damage, eller healing breakdown for mig i det her game. Min trinket den krittede. Og så healede jeg alligevel 4k med lead of the pack. Ja, den er altså bare sindssygt vigtig. Ja. Men det er også sådan godt, at du får nakket begge pits der, så har de bare ingen pressure. Priesten var også bare sindssygt mongo, ikke? Altså sådan, du firer ham, og så willer han, og så poundstunner jeg ham, og så trinketer han. Så han har jo bare brugt alt i openeren. Ja, men han skulle ikke bruge mere, som set. Ja, hvad mener du? Jeg klonede ham jo for senere hen. Ja, det er rigtigt nok. Men jeg fik ikke flere 80 på ham, fordi han... Der var et tidspunkt hen mod slutningen, hvor at du firer, altså magen Nova er der, og så firer du ham, og så ville Priesten være kommet rundt om hjørnet, og så bashede jeg ham bare. Og så, så døde magen i den fire. Men vi var jo... Ja, de var rimelig fucked på det tidspunkt, fordi magen var helt jeg havde 4k mana, så jeg kunne bare have equippet mana-staven og bare løbet ham ned. Så jeg vil altid bare stoppe hans evo. Ja. Kæft, jeg skal også bare have mange macros, ikke? Jeg skal have mana-staven, healer web, DPS-staven og sæson 3 resilience DPS-staven. Ja, når det er dobbelt DPS. Nej, altså nogle gange så putter jeg bare brutal web på, altså healer webbet, og så starter jeg bare med det på. Ja, men når de skifter til dig. Ja, det er også det. Nå, skal jeg gå ind og en ham der? Jeg gør det. Okay, skal vi bare køre nu? Fordi nu er du shipped hjert. Jamen, han åbner nu her. Ja. Mason kan ikke blokke. Han dør måske. Nice. Nice. Holy fuck. Holy fuck. Altså, jeg resistede også chief shot, tror jeg. Så fik jeg PSA, så det var sådan... Nå, men jeg tror, det er fucking godt, det der med, hvis du deather den første sheep, og han så sheeper dig igen, så skal vi bare åbne. Så har de ikke noget CC til dig. Holy fuck, han blev myrdet. Jeg crittede 3k på Ravage.
så blinker han og begynder at kaste en Okay, frostbolt. Ravage. Ja, Ravage magen der, fordi han havde ikke noget shield på, og han stod og kastede frostbolt på dig. Nå, Og han var på sådan noget 70%, så jeg ravager ham, og så kommer han instantly ned på 40. Så okay. så blinker han, og så feral charger jeg hans frostbolt-cast, så han er locked i frost. Og så ferociede jeg ham for 3k. Nice. Han døde jo også bare instant. Det ved jeg ikke, om du lagde mærke til. Ja, jeg troede aldrig, du brugte den der Ravage der. Det gør jeg næsten heller aldrig, men når det giver mening. Det giver mening der. Jeg bruger den stort set aldrig. Det er sådan faktisk næsten kun mod mages og warlock pits. Det er han. Jeg er ligeglad om han 4 i start, eller om han gør noget i starten. Slår lige Palla først. Jeg må måske godt dø her. Nice. Jesus Christ. Du bruger slet ikke trinket de der games, vel? Nej. Okay, så kan det godt være, at jeg skal fear ward mig selv. Fordi vi bliver fucked nogle gange af fear og hodge. Fordi jeg skal bruge... Ja, det er nok. Jeg trinketer jo nogle gange... Nogle gange trinketer jeg intercept. Hvis han ikke har nogen pommel, og han intercepter mig, jeg gerne bare vil have en clone af. Men ja. Det kan godt være, at jeg skal trinket fear ward mig selv mod dem der. Trinketet allerede. Han fear mig her, bare line ham. De nakker dig. Eller heal mig. Double silence. Oh fuck. Her ser jeg. Jeg tænker, jeg er okay. På dig her. Nej! Han fucking... Han har dobbeltpættet. Ja, det er okay. Stå lige mit line, stå mit line, jeg healer dig fuldt her. Nej, hvor er han sygt irriterende, ham der, man. What the fuck? Fuld fear. Oh my god, han står bare og spamsheeper min... du er død. Nej, hvor er det dårligt. Han interrupted min healing touch 4 gange med bare at sheep mig, fordi den er så langsom. Fuck, jeg troede bare, jeg kunne toppe dig hver gang, så sheeper han mig. Det giver ikke nogen mening at kaste den, så skal du bare kaste den. Jeg troede bare, altså det var bare sådan noget med, at du insta-topped, hvis den går af. Men han interrupted den bare hver gang. Ja. Det er min fejl, de havde ikke engang nogen pets, men det var så også en sindssygt uheldig blackout stun, de får på dig der. Ja, lige til sidst. Ja. Fuck, det var dårligt, at jeg ikke bare healede dig med blooms. Jeg dør aldrig, hvis jeg bloomer dig. Og han kan ikke nå at interrupt mig, hvis jeg regrowther. Fuck, man. Det er 100% min fejl. Shit, det var ringe. Ja, det er også lidt min, fordi jeg skulle nå at... Jeg burde have fear-wardet dig, tror jeg. Når de gik så hårdt på mig. Maybe. Det var ikke... Så jeg nåede ikke at bruge fear-ward. Jeg kunne jo også bare være blevet på afstand. Altså, det var det der med sådan... Mason sheeper mig. Jeg kan jo bare fucking gå væk. Altså, det var sygt. Ja, du kan sikkert godt kaste... Du kan nok godt kaste regrowth, den kan han nok ikke nå, men... Nej, det er også det. Men, og det var sådan noget... Det sidste millisekund af min healing touch begge gange, at han får interrupted. Ja, det er rough. Ej, det var bare... Jeg havde været fucking big heal, fordi jeg har også det her talent. Ja, det var blevet insta-topped. Altså, af hver eneste af dem. Men du var også blevet top, hvis jeg bare triple bloomer dig. Ja. Så det var bare dårligt. Altså... Jeg skal jo bare sørge for, at han ikke fucking pålærer mig der. Også fordi jeg behøvede heller ikke at løbe oven i dem. Jeg kunne bare være blevet på afstand og healet der. Det var bare dårligt. Jeg tror det var fordi jeg blev interrupted, eller jeg blev sheeped, og så var det sådan, fuck det er irriterende det her, nu går jeg bare hen og slår på priesten. Ja. Og så løb jeg ind i 4. Det var, det der game til på mig. Ja, jeg kunne også spille bedre, det er no problem. Men det går meget godt stadig. Ja.
Hvor langt har du hen til Krom, egentlig? Det tager 20 minutter i bil. Okay. Og det er nemt at hente dig lige på vejen. Okay, du kan bare en ved en. Okay, de går stealth. Bare stil dig op på midten af Tomb, så går jeg ned i rummet og FK'er indtil de kommer frem. Ja. Sidder og drikker her. De kommer til at åbne med Zap og han er ude. Displays. Og han er ude. Er Jeg går ind og en med en. Ja, kom bag. Nice. Jeg tror også, de går mig den her gang. Og han får mig sgu der. Eller... Ser du mig? Det er okay, bare lad dem åbne på mig her. Du skal bare begynde... Nej, han er ikke begyndt at kaste noget nu. Okay. Og det tror jeg... Der sidder den, kan jeg gøre det? Faktisk, jeg trinker dig. Ja, okay. Tror godt, du kan. Det er fint. Det er fint, ja. Kan du stoppe Rogue i at få free re? Nå, han vanished, det er okay. Han sabber mig. Det er okay. Jeg kan clone magen her. Ja, nice. Gå bære, for de går på dig. Tror jeg ikke. Nej. Og de går på mig, ja. Okay, så kan de ikke så. Jeg sidder bare stadig her. Basher magen. Ja, jeg kan PS, når jeg kommer ud. Double 4. Nej. Har du mig? Ikke rigtigt. Fuck, det er locked. Vi er okay. Nice. Jeg går på mage. Han er åben. Nice. Der er der Rogue. Smadrer bare Rogue her, resist kidney. Mage er livet. Good job. Giv mig lige 1 minut, så tager jeg lige at pisse en gang. Ja. Pretty close to that Dominator. Is able to deal with that pressure. That creep is starting to rack up. Is starting to hurt them quite a bit as he has hit that level 3. Now 4 on this Enchantress is great. Casual blood grenade. Whisper, think about trying to turn or at least try and keep crit off him by fighting back a little bit. Fine for now. Not an easy hero to go forever. That Ringmaster, especially if he does have one of the souvenirs, and he did have that whoopee cushion. Buff will be off the mark here, but King Jungle's just doing his best to keep him up, push back. Yuma, and leading it with the rocket barrage. Can they stick on him? But the swashbuckle to break away. Still a... Well, managed to land a little slow on towards him. One charges. Get a decent amount of HP back up at Mar. Shield crash back up in a couple of seconds. He's doing some two there around the tree line, but Yuma in position, wait for him as he comes out. Yuma has already swashbuckles back up in a second, but not soon enough to escape. As Yuma takes Amar down. Same time, Crit and Marine able to chase Whisper deep into his own jungle. So Falcons, they'll be able to find the trade. Jeg tænker spellwarding der, den gjorde lidt, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor meget damage han gav, men jeg var i hvert fald low på et tidspunkt. Altså Mortar Elemental var Magens top damage, den lavede 8k. Ja. Men det var faktisk primært Rogan, der dræbte det game. Ja, men det er, når de burster jo, der er det jo med den der jeg var også spellwarding. lidt late på min trinket, fordi... Altså min heal trinket, fordi du endte med at trinkete, hvor at jeg nok, hvis jeg havde brugt den lidt tidligere, havde du måske holdt din trinket. Ja, okay, fordi det Men det gerne ikke bruge den. Det var fordi Rogan kiggede mig, jeg var i gang med at kaste en regrowth på dig. Okay, så her. Okay, insta-bob. Den bobber bare insta. Chaser bare videre. Kigger næste. Basher ham. Fik ham. Bubble. Clone op Palla her. En trinket. Yes. Jeg kan ikke gøre mere for dig lige nu. Nej, jeg har hodge. Jeg har 4 om 3. Kan du hjælpe mig med at sætte op? Jeg ved det ikke. Road Warrior fra dig. Jeg kan
den ikke. Fire her, vi skal nakke. Ja, vi skal heal dig op først. Nej, vi skal nakke. Vi skal fucking nakke noget. Så kommer vi fandme ud. Jeg er nødt til at heal dig op her. Der er noget også. Det. Han skal dø nu. Ah, fuck. Ja! Holy fuck, man. Sindssygt en bob, de laver i starten. Holy moly. Med min ene healing touch, den blev bare interrupted. Ej, det var sygt nok, du kunne holde mig i live der. Jeg tænkte bare, okay, vi er nødt til at prøve et eller andet Hail Mary. Altså, jeg clonede Pala og Rooted Warrior. Så fik jeg en healing touch af på det, da wounds droppede, tror jeg. Eller... Ja. Jeg ved faktisk, det kan faktisk godt være, at jeg nåede at få 2 af. Det healede bare ikke ret meget. Har du set vores rating, mate? Nej. 22, 32. Vi pumper. Not bad. Vi burde have vundet alle de games, vi har spillet i dag næsten. Det første Warrior Pala, det gik lidt dårligt. Ja, det gik lidt dårligt. Har vi ikke også stort set vundet det hele? Jo, vi tabte en til et Mage Rogue team, tror jeg. Nej. Nå, Priest Mage, ja. Priest Mage tabte vi til, som der burde jeg have... Der burde jeg nemt kunne have holdt dig i live. De havde ikke flere pets, det var bare dårligt. Okay, dem her ikke. Der har vi dem jo. Okay. Kloner. De silencede mig. Okay, jeg healer dig lidt på afstand her. Hvor er du henne der? Ja. Jeg er fuld 4. Jeg trinker dig bare. Nå, fuck, jeg trinker også. Okay. Det er okay. Vi er godt med. Jeg kan 4 her om lidt. Og den er fuld på mig, kan jeg. Han har ikke poppet second pet, så tænker vi okay. Jeg er 4 her. Han har 4 ward. Han popper på mig. Ja, jeg kan godt se det. Jeg fik dig. Silence stadig. Her ser han. Er vi fine? Cloner mage her. Vi er fine. Jeg har innervatet mig selv dog. Ja, det er fint. Jeg har okay mana. Bare dodge 4, vent, gå ud i range. Så 4 ward er der. Sådan der, gå. Du kan gå. Jeg får stun på mage på priesten her, tror jeg. Nej, det er jeg ikke. Fint nok. Nå, kan du spille? Spille. Ja. Så. The fuck? Magen prøver at nakke mig. Bare stop ham. Vi skal bare overleve, så vinder vi. Hvorfor jeg fik shield af? Ja. Nej, jeg blev fucking blackout stun. Jeg drikker lidt. Han stopper mig.
Jeg ikke rigtig har det store. Jo. Jeg drikker lidt her. Men jeg er også zoom, så... Og earring klar. Er det spiller der? Nice. Jeg tror bare, jeg går på priest. Vi skal bare undgå dobbelt 4, så er vi klar. Så er vi Så jeg fine. har trinket klar, så... Ja. Priest full 4. Og han trinketet. Full 4 her. Men Mage har ikke noget mana nu. Ja, de har ikke noget mana. Full 4 mig. Hold nu. Ja, dobbelt 4. Og han overlever så. Nej, så jeg sidder og drikker, mate. Hvad skal jeg gøre? Ja, dobbelt 4. Det var det eneste. Så bare vi damage lidt dem begge to her. Det var priesten. Det var ikke døde han til. Bleed ting. Nej, jeg dottede ham. Altså jeg havde også en bleed på ham. Jeg slog bare på en, der var i range. Ej, det var en lidt dårlig innervate, jeg fik lavet, fordi jeg havde 100... Jeg havde alle mine buffs på stadig. Og så stod jeg klonet mage, og så slog priesten og mana burnede mig, så trykkede jeg bare innervate og gik på ham. Men så spillede han den efter et par... Det var stadig fint nok. Jeg nåede at få lidt mana. Ja, det var ikke så godt at blive dobbelt trinket der, men jeg ved ikke helt hvem der skal trinke det. Så jeg føler måske bare, hvis du trinker der og prøver at spille mig, og de så silencer dig, så det er bedre at jeg bruger min først, tror jeg. Ja. Ja. Men det er også bare sådan, jeg er lidt forsigtig, fordi jeg er lidt bange for, okay, skal man trinket? Og så, det tror jeg, vi begge to tænker, og så sådan, okay, jeg trinketer, og så trinketer jeg bare på samme tid. Men jeg havde Det er jo ikke sådan, at vi begge to insta-trinketer, vi trinketer begge to late. Ja, vi er late trinket begge to. Hold nu kæft, mand. Ah, det er episk. Ej, jeg skulle også gå i gang med et god prep på Classic server. Er du det? Ja. Jeg er i gang med at grind rank 11. Men det er nemmere end hvad det lyder til, fordi de har lavet det om sådan, så i stedet for at du ligger i nogle brackets, så skal du bare grinde et bestemt mængde under. Ja, men der er ikke decay. Nej, der er ikke nogen decay. Nej, det er også det. Så for eksempel nu, jeg gik fra rank 2 til rank 5,5. Og så går jeg fra rank 5,5 til 8. Og så har jeg den sådan nærmest efter det. Okay. Jamen så har vi da... Basher ham. Han pomler mig. Ja, klonet warrior. Åh, det er resist. Kloner Palla her. Kan du spille mig? Får dig. Ah, det var late. Ja. Vi er problemer her. Ja. Jeg er nødt til at heale dig. Kloner charm. Ah! Fuck mig, man. Men det resisted root. Bare løb fra ham, hvis du kan. Jeg giver dig innervate her. Okay, jeg kører ind igen her. Okay, jeg kan pushe efter 4 nu. Ja, basher først. Kloner ham. Jeg resisted intercept. Færdige nu. De er færdige. Okay, han er på Stoneform. Smider lige en lille Warstamp clone på ham her. Ah, fucking lækker recover. Nice spillet, mate. Du har ingen idé om, hvor heldige de også var. Altså sådan, jeg kloner Palla, og så rooter jeg Warrior, hvor Palla har ikke trinket, og Warrior har ikke trinket, og så resister Warrior root. Det er sådan, det fucker det bare op, fordi så i stedet for at jeg sådan har tid til så at stå og kaste healing touches på dig eller et eller andet,
Når de spiller så aggressivt på den der måde, som de gør, de trinketer jo bare den første CC, og bobber den første stun og sådan noget, så tror jeg, det er fint nok, vi også bare lige prøver at recover lidt, reset lidt. Ja, det er nice. Men det kunne godt være, altså, det var sådan det der, de gør. De skulle nok hellere, i stedet for bare bobbe den første stun. Altså, så bob den første rip, du får ud på. Ja. Det kunne være rimelig big. Men det ved jeg ikke. Nej, Men det er svært at nice. sige. Men på et eller andet tidspunkt er vi nok nødt til at reset, fordi med 5 sonder, så løber ned. Ja, det gjorde sygt meget. Det var også Jeg fik også helt op der. Men det var også det der med, altså jeg synes, altså han gik jo ind for at hodge mig, og så var den lidt late, fordi han nåede at hodge mig, og så løb han ud af range for clone igen. Så sådan, der gik lige... Ja, jeg havde lige kastet et eller andet, eller sådan lige da han hodgede der, så kaster jeg et eller andet. Ja. Og så skal jeg vente på DR for at kunne det spille, ikke? Så er det sådan... Ja. Nice, det er et godt setup, vi spiller her. J-Dabs nummer 1 damage. Og jeg nummer 1 damage. Det er så blankt, det her. Det gør seriøst meget det der med, at jeg har bare fuld uptime på Shadow Guard. Jeg ved ikke, hvor meget damage den giver, hvis du kan se det. Sådan Shadow Guard og Reflective Shields. Shadow Guard gav 5,5k. Det er fandme også meget, ikke? Ja, det er vildt meget. Thorns og gav Reflective 1k. Så man kan sige Thorns. 1k for Thorns? Ja, 1k fra Thorns. Thorns og Shadow Guard, det er lige 6,5k HP. Det er sådan en halv HP bare for de to. Så Reflective Shields 8,3. Så det er også lige en ekstra HP bare. Ja, det er også sådan. Man kan selvfølgelig sige, at du lavede 6k damage på Shadow with Pain Dot. Det er måske også 6k eller hvad? Ja, så er det jo også en fejl, at han ikke spiller den. Ja, han spiller den også, men jeg popper den bare igen. Men når han er CC, så kan han jo ikke gøre det. Ja, han fjerner den 3 gange, kan jeg se. Ja, okay, det kan selvfølgelig også godt være, at han kaster det spil, og så får han min Fairy Fire eller et eller andet pis. Ja. Der er jo også der er jo lidt mere spell resist nu, jo. Så det... Ja, det er faktisk... Okay, do it. Okay. Jeg har lyst til at være ovenpå, det er så spørgsmålet. Det kan godt være, jeg ved ikke, om vi skal prøve... Bare, vi skal stå her for enden. Altså, hvis du bare står her, så er det lettere for mig at losse druden. Jeg kan ikke rigtig losse druden, når vi står i den ene ende, hvis det giver mening. Ja. Så fair. Men det kan være, jeg ved ikke, om vi skal prøve at gå lidt mere efter druid, hvis vi kan det. Ja. Prøv at se, om jeg kan finde nogen. Fordi, sådan der, han er åbnet her. Ja, fordi nu står druiden dernede, ikke? Så kan jeg jo bare stå og... Så kan jeg jo bare line ham. Ja. Jeg har bashet druid her. Det ikke... Jamen, prøv at nakke ham, hvis du kan. Okay. Det er en Moonkin druid. Ja. Prøv lige at heal dig lidt her. Jeg kloner lige Rogen. En gang han har brugt... Druid Fiat. Han trigger den. Jeg mister mine blooms her. Okay, jeg har en big bleed på Rogen. Hvis druiden kaster noget, så interrupter jeg ham. Okay, jeg kommer over. Jeg kan ikke gøre noget. Ja. Kan du stoppe den? Nej. Fuck mig. Det havde også været sindssygt godt, det der. Okay, jeg giver dig innovate her. Okay, innovate. Okay. Prøv at nakke druid, hvis det kan. Den breaket. Han har ikke nogen trinket druid. Jeg kloner lige Rogen her. Nu går jeg druid lidt. Ja. Jeg tror ikke, jeg kan nakke druid. Okay. Jeg kloner druid. Jeg går rogue igen. Okay. Okay, bash druid her. Fuld bash druid. Jeg ser 4 rogue her. Jeg kan ikke rigtig gøre noget. Men vi kan nakke ham. Ja. Fucking shit.
Står spam cleaner ham. Fik vi ikke hans cheat death? Ja! Ja, vi fik cheat death. Ja, vi fik tit det før. Jeg tror ikke, jeg kan nakke ham, når han bare sætter sig i boomkin-form og begynder at kaste clones og sådan noget i hovedet på ham. Han tager ikke noget skade. Nej, men det virkede okay med, at fordi jeg prøvede det her game, så prøvede jeg at holde 4 i starten, til at vi så kunne komme ind på Druid og få 4 ham, så fik vi trinket der. Vores positioning var også bare bedre det der game, fordi jeg lossede sådan noget 5 clones på Druid, og så kiggede jeg bare, når jeg havde en rip på Rogan. Ja, det var nice. Druiden resistede der min feral charge, eller han resistede min bash i openeren, og så fik han CC på mig, fordi hvis jeg bare får den der bash, så kan du nå at komme hen og fire ham, fordi vi var ret tæt på. Så fordi jeg ikke lander den, så prøver jeg at kaste clone, så bliver jeg blindet, kaster clone. Men så kaster Druid clone før mig, så jeg var nødt til at loss i stedet for. Så sådan... Ja, hvis han ikke resister den bash, så havde det været et ret hurtigt game. Okay. Det er jo sådan lidt irriterende, fordi hvis jeg tager til Hillerød station, så skal jeg jo stadig have pick-up. Medmindre jeg tager cykel med i toget. Hvad siger du? Jeg prøver bare at finde ud af, hvad der er nemmest for mig i forhold til, når vi skal hjem. Eller når vi skal derhen. Okay. Instabob. Kigger den. Ja. Okay, prøv bare 4 først. Fuck han. Jeg har den. Fuck. Hvor mange gange skal den resiste? 3 gange resist. Okay, vi skal have reset her. Det spiller den lort der. Hodge. Det resist. Og løb for warrior. Han er rooted. Ja. Clone og warrior her. Fuld clone, jeg giver dig innervæt. Clone og warrior igen. Root og warrior her. Okay. Ja. Jeg prøver at få nogle bleeds op på warrior her. Ja. Full charge, har bleeds på warrior. Bash og palla. Jeg nok out. Clone og warrior. Eller clone og palla, undskyld. Jeg har 4 om 3. Jeg prøver at chase ham. Ja, jeg kigger ham her. Full kick. Pick ham. Nice. Fucking ownage, boy! Good shit. Fuck. Han resister 3 MP's på mig. Jeg står bare der sådan, og jeg holder bare min bash. Nå, okay. Resist. Okay, jeg må hellere begynde at heal, altså. Og han boblede faktisk inden jeg firede. Nå, okay. Så han vidste godt, den kom jo. Ja. Jeg havde den der, altså... Du var så tæt på, at jeg ikke engang behøvede at bash ham. Men det endte bare med ikke at bruge den bash overhovedet, fordi der gik så lang tid. Men det var sygt godt, at du feral charger ham der, fordi så når jeg kommer ind, så kan han ikke hodge mig. Ja, men han hodgede mig i alle gamesene. Og den var endda diart, den ene hodge, fordi Warren men han havde... Ja, det er rent nok, den var hodge der, men han havde hodge klar til sidst der. Nå, han kan ikke... Men fordi du feral charger ham heal, så kan han ikke få mig. Han prøvede også at fake mig. Han fakede sig selv 2 gange, inden jeg kiggede ham. Det er til sidst. Ja, det er og alt andet der løber du jo bare tættere på, så han står bare og faker sig selv til døde. Meget sjovt, at vi lige starter med at tabe til dem, så nu har vi bare nakket dem 5 gange i træk. Han spiller... What? Ham der Warrior... han spiller med... Shadow Song Pan, altså figurine, den der Jewelcrafter trinket.
Okay. som giver stealth level. Den giver selvfølgelig også meget attack power, 81 attack power, 320 og news attack power. Den er stadig dårligere end Battlemasters Call, eller hvad den hedder, Berserkers Call. Sikker på det? Ja, Berserkers Call. Og Hvis ikke du... Berserkers Call, ja okay, for Suleiman, men det er jo ikke sikkert, at han har den. Nej. Jeg skal fandme også pisse efter det her game. Holy shit. Jeg skal også pisse igen. Jeg har drukket en hel masse vand før. Dejligt. Festen. Okay, Rogue Okay, de der gutter. Hvis vi bare... Jeg tror, det er okay, at jeg holder. Så jeg kan losse clones og sådan noget. Ja. Jeg tror, det var okay, og hvis jeg holdt 4, sådan, så hvis vi kan få den til, at jeg kommer hen mod Druid. Men det kan være, at vi kan få... hvis du er Abolisher, så kan det være, at jeg kan få... Jeg trinker dig bare her. Får noget damage. Okay. Og Druid. Det var ikke noget Druid her. Jeg kan ikke ramme Rogen. Jeg trinker dig her. Bash Druid. Han får fucking den gouge der. Så fjerde jeg bare her. NS ind i natter. Hæft, vi er under, mand. Ja. Jeg spiller også bedre i dag. Episk. Jeg tror også, det hjælper det der med sådan, vi har ikke spillet i lang tid, og så den første session bliver man bare fucking most. Altså, ja. Næste par session spiller man lidt bedre. Og jeg skal lige pisse. Ja. Back. Welcome back. Så jeg sad lige og kiggede på Fearless stream, fordi dem vi spillede mod i går. Jeg var fucking vanvittig. Se om jeg kan finde det 2 sekunder. Der var en vanvittig innervate vi lavede, sådan vi var ved at tabe. Og så Ja, det er under. jeg linker dig lige hurtigt gamer. Hvor fanden er det henne?
Jamen, jeg sad godt og kiggede på nogle af dem. Jeg tror, de var helt fucked. Men hvorfor tager du ikke bare op på Tagens vej? Ja, jeg tror også, jeg ender med at tage til dig. Fordi Så 150 S der, fordi der er også bare easy pickup for mig, og så kommer ja, det du... er også det, men det er jo også det der med, hvis jeg skal, altså, turen Altså, jeg kan sagtens... i toget er længere end turen i bussen, og jeg skal stadig have pick-up. Ja, og Hillerød er jo, altså, det er fint nok at hente dig der. Jeg tager bare til... Vi kommer bare lige på vejen, når vi Ja, det er kører. også det. Jeg tager bare hen til dig, det er fint. Hvad for fanden linker den screenshot? Det skulle den sgu da ikke. Altså, what the fuck is happening? Hvorfor kan jeg ikke link fra et bestemt tidspunkt? Kopier videolink. Kopieret. There it is. Ebba. Nå, men vi ved, at vi bare skal tage dig hen af snart, så. Er vi lige oppe på 2,3k, eller hvad? Jeg kan lige tage et game med. Men ja, det passer sikkert fint nok snart. Jeg tror, vi skal have i hvert fald 2 games, 2 ind til træk for at komme op. Ja. Vi er rank 3, det er Gladiator Angle, det her. Rank 5 er jo faktisk Gladiator. Er det rank 5 nu? Eller var det sidst? Det har det været alle sæsoner. Nå, okay. Rank 5 for Glad. Hvad var vi sidst? Jeg ved ikke, rank 10 eller sådan noget? 10 Ja, stykker. okay. Det skal godt være, at vi endda var højere. Sådan noget rank 12-13 stykker. Ja. Men jeg tror, den er svær den her gang, fordi Skrina og den der Jarfits Priest har ikke spillet endnu. Og der er det der Rogue Druid team, som faktisk lægger rank 1 på hele serveren. Og de er rank 1 overall her. Ja, men hvem fanden er de? Ragu og Johora? Det må næsten være sådan noget... Altså, det må være nogle kendte spillere. Jeg har aldrig hørt om ham der Johora før. Nej, jeg tror, det er... Mir eller Mirok. Ja, ellers, jeg ved ikke, om det kan være Inquis eller sådan noget. Ja, det kunne godt være Inquis, faktisk. Fandme også sindssygt 2,7 allerede. Jeg spillede jo med ham der, Walfred der. Ja. Så spillede vi mod Jigsaw, ham der Ugandan, Double Mage og sådan noget. Jeg tror, vi vandt 2 og tabte 1 eller sådan noget. Ja, okay. Og så spillede vi mod AC og Barry med Warrior Druid. Der blev vi bare fuldstændig smadret. Ja, de lige knap 2,5. Jeg føler sådan, der er ikke nogen, der dominerer ladder. Altså sådan, for eksempel sådan noget som AC og dem, der bare kørte sådan noget 100 og så 110 score. Som bare ownede de andre sæsoner. De struggler sgu også nu. Ja, jeg tror, det er bare... Ja, det ved jeg ikke. De der mages og rogues, de har bare fået så psykopat damage. Ja. Og det har struggler de sikkert også med. Jeg kan godt se, det er ikke kun os, der struggler. Altså sådan alle struggler mod mages, der har fået det der spil haste nu. Det er virkelig rough for rogues, der bare har sindssygt høj armor pen også. Okay, der er noget der. Cola Zero. Okay, han er out. Jeg ved ikke, om jeg bare skal... han er locked, vi kan nakke ham her. Det kan være en NS-kloner, mand. Hun bare NS'er. Jeg healer bare mig selv her. Først. Jeg fik din... Han får mig kloner
stone nu. Fuck. Okay, det var også godt pres, vi havde. Du kan godt fortsætte på ham, tror jeg. Okay. Ja, det er her, eller hvis du kan stoppe refear nok. Det kan jeg ikke. No, men så. Okay, så Det er er der pas. problemer. Ja, sorry. Det er nok bad call. Det tror jeg. Så får han også lige Shadow Ball proc. Ja, okay. Det var... okay. Jeg havde ikke lyst til at gå ud der, men så sagde du, at jeg bare kunne, så sådan, okay, jeg kan godt prøve. Ja, det var bad call. Jeg tænkte bare, at vi havde... det var ærgerligt, at vi ikke fik ham der i starten. Ja, det var close. Vi skulle lige have haft en blackout eller sådan noget. Jeg prøvede at fiske efter den. Ja, vi var da heldige. Jeg tror, jeg resistede 3-80 eller sådan noget. Og du insta-spillede den ene 4 han fik på mig. De var ret dårlige, dem der. Jeg tror godt, vi kunne have spillet sådan helt klassisk piller, hump og så bare nak. Ja, okay. Men ja, nu prøvede vi noget. Det er også fint nok at prøve noget en gang imellem. Jeg tror, det var okay, det vi gjorde. Vi skulle bare ikke... Det var bare dårligt kald at fortsætte, tror jeg. Jeg skulle i hvert fald lige have ventet, til du var ude af CC, og jeg måske var lidt mere. Fordi jeg brugte min egen heal på bare at fortsætte første gang du blev firet. Og det fungerede fucking godt. Der fik jeg ham næsten. Han healede altså. Jeg tror også han Swiftman critted en af gangene, for jeg skal godt nok han healede meget. Nå, han havde selvfølgelig... okay. Hvis du ser på hvorfor Druiden overlevede, så fordi han både spillede med den der vessel, altså healer trinket, og han fik master healthstone, ikke? Så det var healthstone og trinket komboen, der gjorde han overlevede den ene gang. Jeg synes også det virkede vanvittigt, fordi altså jeg forstår ikke hvorfor han healede så meget ud af ingenting, men det er selvfølgelig. Nej, det er selvfølgelig rigtig nok. Det skal man lige passe på med, når vi prøver at nakke druids på Warlock druids. Ja, at de også lige har det. Havde du ikke 4 klar, da han feral chargede ind på dig? Jeg tror, han bashede mig. Det var ærgerligt, fordi de var begge to stacked oven i hinanden, så hvis du havde 4 klar, havde du bare lavet dobbelt 4. Jeg fik 4 der i starten på dem begge to. Okay, det med igen, det kan vi altså godt vinde. Bare purge lock. Lad os spille på den der måde, hvor jeg får en masse bleeds på Warlock, og så nakker jeg pet, når det kommer lidt low. Okay, jeg skal ikke derud i hvert fald. De har dodge for Spectre, du kan bare pump bounce måske. Okay. Se om jeg kan komme ind til 4 her. Double 4. Ja. Kører på Warlock paddle her. Fik det ikke. Oh, what? Okay, han dispellede ham åbenbart. Jeg skulle måske være fortsat der. Nu er vi stoppet igen. Det er fedt. Double 4. Jeg kan få klon på Druid her. Jeg drikker. Kigger Druid her. Jeg blev firet. Kan du spille? Åh, shit. Det spiller på. Ikke så godt. Det er okay. Det er Cloner Druid. Han tog mig cast. Det blev free cast.
Nu lander den på mig der. Jeg har stadig trinket. Assist 4. Jeg tror, jeg healer mig selv en gang. Clone og Druid. Fuld clone. Han fucked op. Jeg går ind og 4 ham bagefter. Jeg kigger... Vil du spille mig? Jeg får dig. Jeg kan måske nok fedtet her. Fedt. Okay, en eneste sommer nede. Ja. Jeg er klar på innervæg, når du har den. Clone og Druid Og det her. kan også bare vende, måske. Jeg giver dig indervæt. Giver dig indervæt her. Bare gå lost, så det ikke bliver det spillet. Ej, jeg er nødt til bare at gå tilbage her. Det er noget lort. Jeg backscanner. Så under mig, jeg kan ikke Fuck ja, jeg ved det. Jeg er fjeret ud til Afghanistan. Jeg bliver coilet Hold her 4 år også. på. Jeg basher loggen. Okay, kan du spille mig hurtigt? Fuck, Okay. jeg skal ikke ud i det open igen. Lad mig nu komme væk. Oh my god, det var sindssygt. Det er okay, vi skal bare have nakket pettet nu snart. Vi har jo fået første pet. Druid, han er rimelig low mana. Det kan være, han bliver nødt til at prøve at clean dig lidt. Så kan han ikke fire dig så let. Pet er død. Nice, jeg står bare og spam cleaner dig. Bare ind på ham. Kan du fire Druid? Bare løb ind og fire. Fire. Jeg skal nok stoppe den. Nice. Jeg cloner Druid. Vi kan få win her. Nice, man! Hvor er det fucking godt. Sindssygt, mate. Gaming! Fucking god 4. Jeg var så bange for, at han ville nå for den bash af på dig. Jeg kunne lige se, at 4 blev lige præcis klar. Ja, fordi så tænkte du, han kunne stoppe dig, eller hvad? Ja, lige præcis. Så ville han bare reclone mig, så ville jeg ikke få den. Jeg havde ikke trinket klar. Men det... Vi er bare altså også uheldige med de der 4 paths. Altså sådan, jeg hopper, og så lander jeg på kanten, så jeg er bag pælen ved dig, og så bliver jeg fedet, og så løber jeg bare direkte ud i åben igen. Det var sådan, Ja, det var rough, fordi Warlock han stod bare og zonede mig der, så kunne jeg bare ikke rigtig... Jeg havde sådan set trinket, men jeg ved, det er også bare sådan lidt... Løbe ud og kaste en renew for at lede en 4. Det er også bare sådan lidt... Ja, jeg ved det godt. Du skulle bare blive ved pælen. Det var fint. Du undgik alt til. Men det var nice innovate og alting. Det var nice. Yep. Okay. Skal vi ikke bare sige det var det måske? Så prøver jeg at finde ud til... 22-81. Til Ja, det Neo. kan vi godt. Ja, vi Nå, kan. spækket virkede meget grineren indtil videre, synes jeg. Yep. Jeg synes ikke rigtigt, det er ikke et problem. Sådan... Nej, det er ikke fordi jeg tænker, du har taget mere damage end melee. Altså, man... Nej. Altså, det er rimelig meget det samme mod melee, men pointen er, altså jeg får den der spell warding, så får jeg den der, ikke? Ja. Og Jeg synes godt, man kunne mærke det spil, da vi spillede mod... Spillede vi ikke mod et eller andet? så det hjælper, men det hjælper faktisk ikke mod melee, det her spec, men Men jeg tænker Men også, det var det bare var fordi, mod Warlocks. Altså sådan, fordi Warlock, han Ja. står bare og spiller os hele tiden, men hvis han resister oftere, ja, det er godt mod Warlock, så holder så min dodge jo også det er på godt længere. mod dobbelt DPS, fordi om det er mage eller Warlock, eller hvad det er. Det hjælper altså meget. Jeg kunne se nogle af de games, vi har spillet mod Warlock Druid her for nylig, hvor vi bare taber. Der firer vi bare Warlock off cooldown, og jeg har ikke nogen bleeds på Warlock, så hans pet er altid 100% HP. Når jeg så swapper pettet, så er jeg nødt til det ud i open, og så starter det bare på high HP. Men det fungerer ret godt, det der med, at jeg bare står for nogle hårde bleeds af på Warlock, og så prøver man lige at kick en Cyclone, eller hvad fanden det nu er, man gør, og så kan man gå pettet. Ja, men så er det lidt, at jeg holder 4, er det ikke det, du tænker? Jo, præcis. Sad over, vi tabte til dem første gang, for jeg tror virkelig godt, vi kunne have vundet begge games.
Ja, de var ikke så gode, men det er jo også, når vi laver Good Druid, det er jo også lidt risky strat, altså, eller i hvert fald. Jo, det er det. Men det her var meget clean. Der var ingen problemer, synes jeg. Det var virkelig den sidste sekvens, hvor vi vinder, den var virkelig god, fordi det er sådan, du får Feared Druid, jeg får Re-Stealth Pound-stunnet Warlock, og så får jeg klonet ud af 4, mens Warlocken stadig er Pound-stunned, og så var vi bare 2 mod 1 på ham, hvor han ikke har noget pet. Det var han bare. Ja. Men det var også der, hvor altså vi får, der når du nakker 6